begynder at være løv af det. Så jeg tror, det vil vide. Prøv igen. Men her rundt om. Klar? Ja. Det holder ikke vildt langt, det koster lidt gas der. Du kan bare støtte gas lidt. Jo, det kan jeg godt. Ser bedre ud. Så er det ismølder herovre. Prøv at se, hvordan det er helt vildt, ja. Og det er svært. Så er det en ismølle herovre. Ja. Skræmme med dysen er forskellige størrelser. Det er måske derfor. Der er mere og mere. Ja. Jo. Der kommer også plads her. Når Mads kommer, så skal han nok se, at den er snart tom med den her. Men det er dem det. Nu skal jo holde skabet fra han. Det er for sjovt. Ja. Skal jeg trykke nu, Lars? Det må du gerne. En top 10 over de mest aflyttede album til hos mig.